Altså på fredag sker der bare det, at vi holder en kæmpe fest. Vi skal synge så højt, at naboerne klager, og vi skal bare være glade. Det er altid det bedste publikum her i Tivoli, og folk synger så højt med, og folk er bare altid på og så glade, og møder op mange, mange timer inden, og hygger sig helt vildt herinde, og sådan, der er bare så god stemning. Jeg har prøvet engang det gyldne tårn på Tømmermænd, og det kan jeg gerne anbefale. Rigtig ubehageligt.